Det her er jo anden Quick Tools i rækken af tre inden for det, vi kalder fremtidens lederskab. Og i dag er det faktisk Thomas, som plejer at facilitere nogle af de her Quick Tools, som skal holde dagens oplæg. Og det kommer til at handle om spirituel ledelse og fremtidens ledelse. Sidste uge havde vi omkring forskellige specialer eller forskellige talenter, hvor vi havde om neurodiversitet, og hvor vi snakkede lidt omkring ADHD og forskellige diagnoser, og hvordan man kunne bruge det på arbejdspladsen. Her næste gang kommer den tredje Quick Tools i rækken af fremtidens ledere, som er det tema, vi har i den her måned. Der skal vi snakke omkring emotionel intelligens. Men i dag, der skal vi snakke omkring spirituel ledelse, og det er Thomas Rix, som skal fortælle omkring det. Thomas plejer at facilitere selve Quick Tools, men udover det, så er Thomas Rix også en af Danmarks, synes jeg, dygtigste foredragsholdere. Han underviser også i det at holde foredrag, men Thomas har også haft arbejdet med foredrag, ja, jeg ved ikke, hvor mange år snart, 20-30 år, nok en af dem, der har set flest foredragsholdere, tror jeg, både i ind- og udland. Men Thomas er også en af de personer, som er super dygtig til at se nye tendenser, og hvad der sådan set rører sig i fremtiden inden for lederskab. Og det gør han blandt andet ved at lave forskellige events og holde foredrag omkring de her ting. Og jeg tror, det var en 5 år siden, hvor Thomas tog hul på spirituel ledelse og har lavet forskellige formater af det, sammen med alle mulige forskellige mennesker rundt omkring, både her i ind- og udland. Og derfor glæder jeg mig også rigtig meget til at høre omkring spirituel ledelse, som Thomas vil fortælle lidt omkring, som er en del af det, vi kalder fremtidens ledelse. Lige nogle korte husregler, inden at jeg giver ordet over til Thomas, det er, at hvis I skulle have spørgsmål, så stil dem endelig i chatten. Vi har ikke så meget tid i dag, men så stil dem endelig i chatten, så prøver vi at samle op til sidst. Ellers så er der en LinkedIn-gruppe, som I kan melde jer til, som jeg også poster i chatten her, hvor I kan stille spørgsmålene. Og så vil Thomas selvfølgelig følge op på det her efter selve Quick-toolsen i dag. Øhm, Herudover så vil det hedder, så optager vi selve mødet i dag, eller selve Quick-toolsen i dag, så det bliver også lagt op på selve LinkedIn-gruppen. Men det var ordene for mig i dag, Thomas. Ordet er dit. Fantastisk. Ej, men det var flot, Kim. Når du nu og jeg kender omstændigheden, du sidder i, så synes jeg, at du gør det godt. Det er der jo ikke andre, der ved, men jeg synes, du klarer det fantastisk flot, når jeg nu ikke kunne være vært i dag. Og tak fordi du er stand-in. Rigtig god morgen til alle sammen derude, til dem af jer, jeg kan se. Og det er jo dejligt. Tanja, der var du. Sådan der, så har vi en. Det er så dejligt at holde igennem. Jeg går altså direkte til stålet, fordi som Kim siger, vi har ikke så meget tid. Jeg har faktisk 25 minutter tilbage. Så jeg går direkte på det første spørgsmål, hvis jeg kan få min skærm her til at virke. Det kan jeg. Hvilken spænding har du? Ja, den lader jeg lige hænge lidt. Og hvis du sidder og tænker, det kan jeg sgu da ikke lige svare på, eller måske tænker du, er det spændingen på min bil, han taler om, eller er det, hvor spændende den der dokumentar, Den Sorte Svane var? Jamen ved du hvad, så er det rigtig godt, du tunede ind her til morgen, fordi den spænding, vi skal tale om i dag, det er den spænding, som du har i din krop, i dine celler. Denne her spænding, den har nemlig en direkte indflydelse på din energi, eller på din aura, eller tiltrækning, eller hvad vi nu skal kalde det, din naturlige tiltrækning. Og det er noget af det, vi skal tale meget mere om i dag. Ganske kort, Kim har fortalt det, når jeg ikke hjælper lederne med Quick Tools, så har jeg en stor fornøjelse i at hjælpe også ledere, iværksættere og alle mulige andre med at få lysten og modet og teknikkerne til at træde op på scenen, både den fysiske eller online scene, som vi sidder på i dag, og få deres budskaber formidlet på en måde, så folk kan huske, hvad de har sagt, og formentlig og forhåbentlig også tage handling på det. Derudover så arbejder jeg i noget, der hedder Men's Mastery, som jeg stiftede et par år siden, hvor jeg hjælper omkring 250 mænd nu i et netværk med at sænke skjoldet og finde ind til deres indre kerne og arbejde med deres personlige lederskab i et forum sammen med en hel masse andre spændende mænd. Og endelig ja, så arbejder jeg lidt ind i det her krydsfelt, som handler om spirituel ledelse. Det har jeg gjort mere og mere i de sidste 5 år, fordi det er noget, jeg kan mærke, der er en stor efterspørgsel på, og det er den helt dybe form for selvudvikling. Hvis I har spørgsmål undervejs, jamen som Kim også ganske rigtigt sagde, skriv dem endelig ned i chatfelten. Jeg skal se, om jeg kan nå at besvare nogle af dem til sidst, og ellers så bliver de lagt ind på ledernes LinkedIn-gruppe, hvor jeg vil besvare dem alle sammen i løbet af de kommende
dage. Nå, men mit næste spørgsmål, måske endnu mere provokerende end det første, det går på, hvor tiltrækkende er du egentlig, når det kommer til stykket? Og det var godt, at du sidder og tænker, det var sgu da alligevel en rimelig kæk måde at lægge fra land her så tidligt på dagen. Er det mit udseende, han taler om her? Nej, det er det faktisk ikke. Og jeg kan jo godt se, at I sidder derude, og I har jo allerede gjort jer klar. I ser skide godt ud, men nej, det er ikke den tiltrækning, jeg taler om. Det, jeg taler om, det er, lad mig spørge dig på en anden måde. Har du oplevet det her med at være til et netværksarrangement, eller du har måske stået på en bar, eller i et møde, eller siddet på en restaurant, og døren er gået op, og ind ad døren er gået en person, der er kommet en person ind ad døren, og du har ikke ladet være, du har simpelthen ikke kunne lade være med at kigge på den her person. Der har været en eller anden særlig udstråling, eller aura, eller energi over den her person, som gør, at du ikke har kunne lade være med at kigge på den her person. Og det er ikke fordi, den her person objektivt set har været specielt høj, eller har haft stort grønt hår, eller store bryster, eller det har været Brad Pitt, eller Angelina Jolie, eller sådan et eller andet. Der har ikke været et eller andet fysiologisk specielt over den her person, men du har bare ikke kunne lade være med at føle dig draget mod denne her person. Den her person har haft sådan en besynderlig tiltrækning. Og det er denne her energi, jeg taler om. Det er denne her tiltrækning, jeg taler om. Denne her spirituelle tiltrækning. Det er den, jeg taler om. Det er ikke jeres udseende. Ifølge kvantefysikken, så har vi alle sammen en tiltrækningskraft. Og måske har du netop hørt om begrebet Law of Attraction før, men du har ikke helt kunne definere, hvad det er, eller også har du synes det lyder lidt mumbo-jumbo-agtigt, eller lidt New Age, eller som et eller andet smart begreb, som sådan nogle selvudviklingscoaches som mig, vi slynger om os med. Og det er helt fint og fair, men hvis vi ser på det her begreb igennem kvantefysikkens linse, men så kan vi faktisk selv som individer tage ansvar for at øge vores tiltrækningskraft. Måske har nogle af jer haft fornøjelsen af at møde den danske elektroingeniør Henning Jensen. Han er faktisk ikke kvantefysiker, men han holder nogle fantastisk spændende foredrag om kvantefysik, og han kommer også her forbi på et tidspunkt, og hvis I har mulighed for at tage ind og høre hans foredrag på et tidspunkt, så synes jeg bare, at I skal springe til, fordi han har med sin forskning været med til præcis at dokumentere sammenhængen i Law of Attraction. Og lad mig prøve at fortælle lidt om det, som hans forskning den viser. Lad os starte med den her. Måske er der nogen af jer, der kan genkende denne her ligning her. Det er Einsteins relativitetsteori, hvor man ligesom siger, at C er en konstant, og så det den kort fortalt, det er, den siger her, det er, at hvis vi øger E, altså energi, så får vi en større masse. Hvis vi øger masse, så får vi en større energi. Så når energien øges, så øges massen. Og masse er fortættet energi. Så jo mere energi, der er samlet, det større masse. Vi ved også fra en anden lov, den der hedder Newtons tyngdekraft, der ved vi, at universet det krummer sig omkring alting, der har en masse. Vi ved, at universet krummer sig om jorden, og så er der et krumningsfelt omkring jorden, og i det krumningsfelt, der løber månen rundt om jorden. Vi ved også, at solen har endnu mere energi, så der er en endnu større fortættet masse, så der er et endnu større krumningsfelt omkring solen, sådan at jorden løber rundt. Det interessante er, at universet det krummer sig ikke kun om planeter. Universet krummer sig om alting. Om alle fysiske genstande. Det krummer sig også omkring os mennesker. Så jo større energi vi har som mennesker, desto større masse har vi, desto mere fortættet masse har vi, desto mere fylder vi i universet, desto større er vores rumningsfelt. Og dermed har vi en større tiltrækning på andet og andre. Så når vi som individer, som mennesker, vi øger vores energi og vores energifelt omkring os, jamen så øger vi faktisk vores masse. Og når vi gør det, så øger vi faktisk vores tiltrækningskraft på andet og andre. Så det er meget interessant, fordi hvis vi tror på, at resultater skabes i samhørighed eller samspil med andre, så er det jo i vores interesse at kunne tiltrække andet og andre til os nemt og glidningsfrit og naturligt. Så hvis vi kan øge vores
law of attraction, vores naturlige tiltrækning på andet og andre, så vil det formentlig føre til, at vi kan skabe hurtigere resultater. Og det er præcis det her forskning, der ligger bag det her begreb, der hedder law of attraction. Og nu bliver det lige pludselig ikke så diffust længere. Vi kan rent faktisk som individer tage ansvar for at gøre noget ved det her, og skabe en større spirituel eller naturlig tiltrækningskraft, om du vil. Så nu kunne det selvfølgelig være oplagt, hvis vi også snakker om, hvordan gør vi så det her. Er det ikke rigtigt? Prøv lige at derude. Ja, lige præcis. Og det synes jeg, vi skal gøre. Og det kan godt være, at det bliver en lille smule kryptisk nu, men jeg håber, I følger med og tager gerne noter, og jeg svarer gerne på alle de spørgsmål, I måtte have. Men hvis vi kan øge vores energi, og det fører til større succes, fordi vi bliver bedre til at tiltrække mennesker, så lad os snakke om, hvordan vi kan gøre det her. Jo højere frekvens vi har, eller jo højere frekvens vi vibrerer med, des mere energi har vi. Det har en anden forsker, nu skal jeg se, om jeg kan skifte slide her, det har en anden forsker, der hedder Planck. Det har han lavet en ligning, der efterviser. Og der er en H her, der er en konstant, og det den viser her, det er, at hvis vi øger V, altså hvis vi øger vores frekvens, så øger vi vores energi. Og vi er allerede blevet enige om, at jo mere energi vi har, desto mere masse har vi. Jo mere masse vi har, desto mere fylder vi i universet. Jo større krumningsfelt har vi, desto mere tiltrækker vi andre og andet. Så hvis vi kan øge vores frekvens, så kan vi øge vores energi. Og så er det selvfølgelig nærliggende at spørge, hvordan kan vi så øge vores frekvens, Thomas? Og nu kommer jeg tilbage til dagens åbning. Det kan vi gøre ved at øge vores spænding. Det kan vi øge. Det kan vi gøre ved at øge vores spænding. Og nej, jeg taler ikke om at sætte en spændende gyserfilm på, eller om den nuværende geopolitiske situation mellem Rusland og Ukraine. Det er ikke den form for spænding, jeg taler om. Det er lige præcis spændingen i vores celler. Og det her, det kan man faktisk måle. Og det gør man ved at måle forskellen på spændingen på en indersiden og ydersiden af vores celler. Og den her spænding, den angiver man i noget, der hedder millivolt. Jeg håber, I følger med mig her. Jeg skal nok prøve at simplificere det mest muligt. Så vi kan måle spændingen i vores celler. Den angiver man i millivolt. Det har man et redskab til, som er opfundet af en amerikansk forsker, der hedder Jerry Tennant. Ifølge den danske kvantefysiker og elektroingeniør Henning Jensen, der har helt normale mennesker, altså som os, der sidder her til morgen, vi har i en helt normal sund krop, der har vi typisk mellem 30 og 100 millivolt. Så det er sådan, som vi er flest. Når vi har en helt normal sund krop, så vil vi typisk kunne måle vores spænding i vores celler til mellem 30 og 100 millivolt. En syg krop, den har en lavere spænding. Der måler man lavere spændinger i cellerne. Der er man nede på sådan noget 5 til 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12 millivolt. Og nu kan jeg jo så måske passende spørge, hvor tror jeg man er, hvis man har 0 millivolt? Ja, så er det slut. Så er man død, så er det færdigt. Men i den anden ende af spektret, der har man kunnet måle, at topatleter, altså folk, som er i deres bedste form mentalt og fysisk, og som træner hver evig eneste dag på topniveau og performer på højeste scene, de er blevet målt med spændinger, der ligger på 1000, 1500, 2000 millivolt, endda højere. Så er det selvfølgelig nærliggende for mig at spørge, er der nogen topatleter med i dag? Er der nogen af jer derude, der er topatleter? Så bare lige række hånden op. Jeg har altid gerne vil møde en nemlig. Der var Kim. Det ved jeg er løgn, Kim. Det ved jeg simpelthen er løgn. Men det kunne være, der var nogle andre med. Men den gode nyhed er, at vi behøver ikke at være topatleter for at øge vores spænding i kroppen. Det her, det kan vi gøre på alle mulige andre måder. Er det ikke skønt? Og det har jeg tænkt mig at dele med jer nu, hvordan vi kan gå til det her. Og det er faktisk ikke specielt svært. Meget af det her kan det være, at nogle af jer allerede gør i forvejen. Nu skal I se her. Man kan blandt andet arbejde med Qigong. Det er noget af det, der foregår her. Det er ude i min have i øvrigt oppe i Vedbæk. Her står vi og laver noget Qigong. Man kan også lave Tai Chi. Generelt kan man sige, at hvis man arbejder fokuseret med kampsport, så øger man sin spænding. Det her det er et virkelig godt greb til at øge spænding. Man kan også generelt dyrke sport på elite-niveau. Altså igen, jo højere niveau du kommer, jo mere mentalt du skal arbejde for at komme ind i din sport, desto højere kan man måle spændinger i cellerne. Meditation
er en anden klassiker. Det her med at meditere, og specielt de her dybe former, vedisk og transcendental meditation, hvis I kan komme ind i dem, hvor man transcenderer, fantastisk effektivt også til at opbygge en højere spænding, og på den måde sætte gang i den her Law of Attraction protokol, vi lige har gennemgået. Jeg skal nok gentage den igen til sidst, bare rolig venner. Breathwork, måske er nogle af jer begyndt at ride med på den her bølge, der handler om struktureret, bevidst, kontrolleret breathwork. Det er noget, jeg selv underviser i, jeg har gjort i mange år og bruger selv i mine daglige protokoller. Fantastisk effektivt også til at øge spænding med. Ikke nogen sidder til mig, skal jeg lære at trække vejret, Thomas? Jeg trækker vejret 25.000 gange om dagen. Ja, det gør du. Ubevidst. Det vi taler om her, det er den bevidste, strukturerede, kontrollerede breathwork. Den kan også gøre underværker for at øge din spænding. Man kan også arbejde med, der sidder Anne-Marie Øse, som var inde og holde Quick Tools for ikke så længe siden, netop om effekten af meditation. Hun er en af vores undervisere. Yoga, nogle arter af yoga, er også utrolig velegnet til det her. Og hvad tror jeg, det her er? Det er lige før det virker, ikke? Er det ikke rigtigt? Hypnose og selvhypnose er også meget effektive værktøjer, man kan bruge til at arbejde med sin spænding. Og så er der sådan nogle ting, hvis man går helt ud af tangenten og arbejder med psykedelika, ayahuasca og den slags ting, hvor man for alvor kommer ind i underbevidstheden og bryder barrieren mellem bevidsthed og underbevidsthed. Og endelig så er der den her meget spændende sidste ting, vi også er nødt til at komme forbi, nemlig positiv selvtale. Lad mig lige se en markering. Er I med på positiv selvtale? Er der nogen af jer, der ved, hvad jeg snakker om her? Positive affirmation kalder man det også på engelsk. Og så kan det godt være, at nogle af jer sidder og tænker, det er godt med dig, Thomas. Jeg har altså ikke tænkt mig at stå op om morgenen og stå og snakke med mig selv i et spejl og fortælle, hvor fantastisk lækker jeg er. Det kan du bare glemme. Det gider jeg simpelthen ikke. Og uanset hvor meget jeg kan dokumentere, at det virker, og hvor mange anekdotiske eksempler jeg har på det, så er der bare nogen, der har modstand på det her. Og det er også helt fint. Men hvad nu, hvis vi kunne starte et helt andet simpelt sted? Hvad nu, hvis vi kunne starte med bare at lave nogle simple taknemmelighedsøvelser? Taknemmelighedsøvelser, det er lige til at gå til, og det er faktisk inde i det samme felt, som vi kalder positive affirmations eller positiv selvtale. Så det vil jeg opfordre jer til, hvis ikke jeg kan få jer til at stå og tale ind i et spejl og lave positiv selvtale. Hvis det er for langt at gå, så kunne min opfordring her fra morgenkvisten, det kunne være, at I begyndte at lave positive taknemmelighedsøvelser til jer selv. Og det kan I passende gøre enten om morgenen, når I vågner, eller om aftenen, når I lægger jer på puden for at falde i søvn. Og det er der to grunde til, at de her tidspunkter er specielt velegnede. Og for det første, når du vågner om morgenen, når du kommer ud af din søvn, så bevæger dine hjernebølger sig fra det, man kalder delta, som I kan se hernede, den dybe søvn. Så bevæger vi os ud af den dybe søvn og op igennem lagene. Vores hjernebølger går fra delta op i det, der hedder theta. Det er typisk den her lette søvn, eller meget dybe meditativ tilstand, som ligger mellem 4 til 7, 4 til 8 hertz, lidt afhængig af hvem man spørger. Så bevæger man sig op i alfa, som er en meget dyb, afslappet tilstand. Meget meditation foregår her. Nogle af de transcendentale former kommer helt ned i theta. Og endelig så bevæger vi os op i det, man kalder beta. Beta, det er den vågne tilstand. Når man kommer helt op i den høje ende af det, så kalder man det beta 1. Det er, når vi har rigtig travlt og meget på tallerkenen, som mange af jer ledere jo, der sidder med her i dag, jo godt kender den tilstand, hvor man drøner rundt i hamsterhjulet. Er det ikke rigtigt? Der er man helt oppe i den høje ende, der er man oppe omkring de der 25-30 hertz. Så det her, det er vores hjernebølger. Om morgenen, der bevæger vi os fra delta op igennem theta, alfa og beta. Og den her rejse, den kan tage, det er meget individuelt, men den kan tage et par minutter, og for nogen kan den tage helt op til 12, 14, 15 minutter. Det, der er interessant her, det er, at når vi rammer ind i det felt, der hedder theta, og til dels også alfa, så er vi i den her meget dybe, afslappede tilstand, hvor der faktisk er åbent mellem vores bevidsthed og vores underbevidsthed. Det er meget interessant. Husk på, når vi er fuldt overvågne, så drøner vi bare rundt på autopilot og er bevidste.
Men når vi kommer op igennem theta og alfa, så er der faktisk et vindue åbent mellem vores bevidsthed og underbevidsthed. Og her har vi altså mulighed for at påvirke vores underbevidsthed, hvis vi taler pænt og laver taknemmelighedsøvelser. Lige præcis der kan vi programmere ned i vores underbevidsthed. Så det er et rigtig godt tidspunkt at tale pænt til sig selv. Det er et rigtig godt tidspunkt, hvis vi gerne vil omprogrammere vores underbevidsthed. Lige præcis der om morgenen, når vi vågner op og bevæger os fra delta og op igennem theta og alfa. Og som nogle af jer formentlig er bevidste om, så foregår langt det meste af vores adfærd. Jamen det foregår jo på autopilot. Er det ikke rigtigt? I kender godt det her. Vi tænker sgu ikke over, hvad det er. Vi tænker ikke, for det første tænker vi ikke over vores adfærd. Vi tænker ikke nødvendigvis så meget, vi er ikke så bevidste om, hvad det egentlig er, vi går og tænker. Langt det meste af det, vi tænker, langt det meste af det, vi gør, det foregår på autopilot. Cirka 90%. Det kan svinge lidt. Og selvfølgelig er der også noget leverage her, afhængig af, hvem man er. Men vores underbevidsthed driver langt det meste af det, vi går og gør. Og vores underbevidsthed, den er jo programmeret op igennem vores opvækst. Faktisk siger man, at de første 7 år, der sker langt den væsentlige del af vores programmering af vores underbevidsthed. Og nu bliver det interessant, fordi i de første 6-7 leveår, der er vores hjernebølger rigtig meget i theta. Rigtig meget theta. Så lukker det ned for det, og så begynder vi at bevæge os ind i normal beta-mode, som vi er som voksne. Men børns hjernebølger, deres frekvens i hjernen, den er, indtil de bliver 6-7 år gamle, meget i theta. Og det vil sige, at hjernen, den er fuldstændig åben, underbevidst, den er fuldstændig åben, og den suger alting til sig. Altså præcis den samme hjernebølge, som I kommer ind i, når I vågner om morgenen, og i øvrigt igen om aftenen, bare omvendt rækkefølge. Om aftenen, der bevæger vi os fra beta, ned igennem alfa, ned igennem theta, for til sidst at ramme ind i den dybe delta-søvn. Når vi rammer ind i det der vindue der, så er der åbent ned til vores underbevidsthed. Præcis som dengang vi var børn, de første 6-7 år af vores levetid. Det er også derfor, hvis nogen af jer, der sidder og kigger med her, har børn i den her alder, så vær meget opmærksom på det, fordi de suger alt til sig, de tager alt ind. Deres hjerner er som en svamp på det her tidspunkt, så det er her, vi har mulighed for alvor at påvirke vores børn op og lægge de her programmer ned. Så der er det jo ret vigtigt, om man, hvilket sprog taler vi? Er det positiv tale, er det taknemmelighedsøvelse, eller hvordan er det, vi påvirker vores børn? Så det her, det er altid sådan lidt en lige en lille en til eftertænksomhed, hvis man har nogle børn i den alder. Man skal lige huske, hvordan man opfører sig, og hvordan man taler til dem her. Nå, venner, så skal I se her engang. Hvis nu alligevel, fordi nu begynder vi jo at nærme os slutningen, og vi skal også gerne have tid til nogle spørgsmål. Men hvis nu alligevel jeg kunne overbevise om ideen med at lave positiv selvtale. Jeg håber, at nogle af jer går herfra med en inspiration om måske at begynde at lave nogle af de andre indsatser og discipliner, I kan lave for at øge jeres spænding og dermed jeres frekvens og dermed påvirke jeres energi. Og når I påvirker jeres energi og øger den, så øger jeres masse. Og når I øger jeres masse, så øger I det krumningsfelt, som universet har omkring jer. Og dermed så fylder I mere, og dermed tiltrækker I bedre andet og andre. I får mere den her aura og den her energi og den her tiltrækningskraft, som I udmærket godt kender til. I har oplevet folk, der har den. Det hele starter ved, at vi tager ansvar, og vi gør en indsats, om det er meditation, om det er qigong, om det er selvhypnose, om det er en tur på ayahuasca, om det er kampsport, eller hvad det nu er, eller en kombination af flere af de her ting, så kan du som leder i dit eget liv tage ansvar for at øge din naturlige spænding. Men en af de meget nemme måder, synes jeg jo, det er jo positiv selvtale. Og hvis du nu sidder og tænker, jeg tør sgu godt alligevel at tage den et skridt længere. Jeg vil gerne starte med de der taknemmelighedsøvelser, men altså, jeg kunne godt forestille mig, at jeg kunne finde på at stå og lave noget positiv selvtale til mig selv i spejlet, og på den måde programmere min underbevidsthed. Jamen, så kunne det måske være den afsluttende opfordring herfra, at I måske øvede lidt i det. Måske kunne I allerede, hvis I var rigtig modige, så kunne I måske tage chatfeltet nu, og så kunne vi prøve at lave en nu her. Så har jeg også noget, jeg kan sidde og hygge mig med bagefter. Jeg elsker
at få input. Så hvis nu der er nogen derude, der er med på et lille eksperiment her og bruger chatfeltet, så kan I jo prøve at, nu viser jeg nogle eksempler her. Og husk, det er vigtigt, når man laver positive affirmations, at man gør det i positiv nutidsform. Hvad betyder det? Det vil sige, at hjernen kan ikke, den kan ikke differentiere ikke. Så det er ikke noget med, du må ikke sige, jeg vil ikke være sur, når jeg vågner om morgenen, fordi hjernen den kan ikke kende forskel på ikke. Så der siger man, jeg vil gerne være glad fra morgenstunden, i stedet for at sige, jeg vil ikke være sur. Så hvis man skal udtrykke en positive affirmation, en positiv selvtale, så skal det ske i positiv nutidsform. Nutidsform, fordi man fortæller hjernen, jeg er der allerede nu. Så det er ikke noget ude i fremtiden. Jeg er der nu, det er nutidsform, og det er positivt. Her er nogle eksempler til dem af jer, som er villige til at gå et skridt videre, og som ikke bare synes, det her det er mumbo jumbo, men som synes, det kunne være sjovt at eksperimentere med det her. Jeg skal nok sende de her slides ud bagefter og lægge dem op i gruppen, der har jeg aftalt med Kim. Men for dem af jer, der ikke kan vente, til de kommer op i gruppen, og bare vil i gang med at lave positiv selvtale nu, der kan I tage et billede her. Der kommer et par eksempler her. Jeg har en mere med. I kan også bruge denne her, hvis I vil. Den er også meget hyggelig. Så kan I komme i gang med det her. Men ellers, hvis I synes, det er for voldsomt, så kan I starte med taknemmelighedsøvelser. Ja, lige præcis. Lige præcis. Her er en gut, som, kan I huske ham her? Jens the Beast. Han er en voldsom kæl. Ham coachede jeg i mange år. Og der brugte vi blandt andet positiv selvtale. Og jeg kan ikke sige, at vi gjorde mange ting med Jens for at få ham tilbage på sporet. Han er en fantastisk mand i dag med meget stor succes. Han kom fra et ret dårligt sted, det vil jeg gerne afsløre. Han var seriekriminel og var i bandemiljø og sad i fængsel og var et rigtig skidt sted. I dag er han et fantastisk succesfuldt menneske, som på alle mulige måder har forandret sig. Vi brugte blandt andet positiv selvtale som en del af hans transformation, blandt alle mulige andre teknikker. Nå, er der nogen i chatfeltet, Kim? Er der nogen, der har skrevet? Jeg kan ikke se chatfeltet, når jeg er på... De begynder så småt at komme ind nu her. Der er nogen, som siger, jeg takker for alt det gode, som universet sender til mig hele tiden. Jeg er glad, lever i nuet og hviler i mig selv. Jeg er stolt af min kreativitet. Jeg har tillid til universet og til det, der er. Fantastisk. Herligt. Venner, hør en gang her. Vi bliver vores tanker. Vi bliver vores tanker. Tror I på, at den måde, vi taler til os selv, det påvirker os? Nu skal jeg bare se en hel masse mennesker, der sidder og nikker. Selvfølgelig påvirker det vores hjerne og vores underbevidsthed, hvordan vi taler til os selv. Fuldstændig ligesom det påvirker andre mennesker, hvordan vi taler til dem. Jeg håber, hvis ikke I tager andet med herfra i dag, at I tager den her lille vigtige pointe med. Vi ved det godt, nogle gange skal man lige høre det igen og blive mindet om det. Den måde, vi taler til os selv på, påvirker os. Vi kan strukturere det her. Have den lille siddende, det der lille enen på skulderen, der minder om det her. Positiv selvtale. Også noget af det, der er en vigtig del af epigenetik, som Bruce Lipton, måske nogle af jer har hørt om ham, har forsket i, hvor meget den måde, vi taler til os selv på, det rent faktisk påvirker vores fysiske tilstand og sygdom osv. Så have det her med i jeres takeaway fra i dag. Arbejd med den måde, I taler til jer selv på, fordi det påvirker vores frekvens. Og vores frekvens påvirker den spænding, vi har i kroppen. Og som I husker, syge mennesker har en lav frekvens. Raske mennesker har en højere frekvens. Supermænd har en kæmpe høj frekvens. Vores spænding påvirker vores energi, vores aura, vores udstråling. Og vores udstråling gør, at vi fylder mere i rummet, vi fylder mere i universet, og jo mere vi fylder, desto bedre er vi til at tiltrække andet, og andre folk bliver opmærksomme på os, de bliver draget mod os. Og hvis vi tror på, at succes og resultater skabes i samspil med andre mennesker, så kan det give mening at arbejde med The Law of Attraction. Det var det, jeg havde med til jer i dag. Jeg håber, at jeg har gjort det her begreb en lille bit smule mere forståeligt, og jeg håber, at I vil arbejde med det her, og skulle I have lyst til at række ud til mig, så skal I være meget, meget velkomne. Jeg arbejder struktureret med spirituelt lederskab, jeg arbejder med kommunikation og med public speaking træning, og har arbejdet op mod lederne nu i efterhånden mange år, og har en stor fornøjelse at samarbejde med Kim og de øvrige grupper og ledere. Det var en fornøjelse at være her. Skriv endelig spørgsmål ned i chatfeltet. Jeg lover, vi er vejs ende nu, jeg lover at svare alle de spørgsmål, I måtte have, og de bliver lagt op inde på LinkedIn-gruppen, på ledernes LinkedIn-gruppe. Der kommer jeg også til at lægge de her slides op, som I er velkommen til at bruge og misbruge lige så tosset I vil. Det var, hvad jeg havde, Kim. Har du nogle afsluttende bemærkninger?
Nej, jeg siger bare tusind tak. Jeg er taknemlig for dagen i dag, verden omkring mig, og for det her rigtig spændende foredrag, Thomas. Det er altid en fornøjelse, og det er super spændende at høre, hvordan du ligesom tager fat på spirituel ledelse, både i forhold til den videnskab, der ligger bagved det allerede nu, og den måde, som du hele tiden pusher de her ting frem på og forklarer det. Så det er jeg meget taknemmelig for. Så tak for det, og tak for at slutte dagen af. Rigtig godt. Næste gang har vi emotionel til intelligens. Det er med Thomas Hedegaard den 19. Så sørg for at komme her eller møde frisk op til det. Det bliver super spændende. Ha' en rigtig god dag. Tak skal I have. Skøn dag til jer.